Hej, undskyld, det tog så lang tid med at komme ud og fik lagt den her video ud, Askma-video ud, men det var fordi, jeg skulle hurtigt ud og handle. Undskyld. Videre til sagen også. Hvad synes du om Rasmus Ral Klatre? Du er fin nok, men du er måske ikke lige sådan best friend ever. Men du er fin. Næste spørgsmål. Kan du lide pølse? Ja, jeg kan godt lide spise pølse. Jeg elsker kød. I love it. Næste person, eller kan du lide havregryn med sirup? Nej, Rasmus, det kan jeg desværre ikke. Det lyder heller ikke så lækkert, men det lyder ikke så lækkert. Er du bøsse, Rasmus? Nej, det er heller ikke. Godt så. Hvad synes du om mig, Christine Jasmin Halm? Jasmin, jeg synes, du er sød. God ven. Nu er det lang tid siden, vi har set hinanden. Men da vi var venner, eller det er vi jo stadig, men da vi holdt kontakten, der var du sød, ikke også? Det er du sikkert også stadig. Christine Jasmin Halm igen spørger, kage vs pølse? Så vil jeg sige kage. Katrine Jasmin Halm igen. Is eller slik? Så siger jeg is. Eller slik hedder det. Undskyld. Christine Jasmin Halm igen. Hun spørger, hvad er din drømmebil? Hvad er min drømmebil? Jeg ved faktisk ikke, om jeg har sådan en drømmebil, men jeg vil da gerne virkelig have en fed bil. Den er altså svær. Måske kan det være, at jeg kommer i tanke. Jeg tager det i de andre, også. Rasmus Klatrup igen. Hvad er dit drømmejob? Og der står drømmejob. Men okay, drømmejob. Hvad er mit drømmejob? Det ved jeg heller ikke, Rasmus. Jeg har ikke fundet ud af det endnu, men skal nok finde ud af det. Freja Duba Doyle. Hvad synes du om mig fra 1 til 10? Hvor pæn er jeg så? Du ligger sikkert på en... nu skal jeg lige tænke mig. En 8. 7-8. Der ligger du. Måske en 6. 7, 8 eller 6. Der imellem. Og så er der Victoria Holving. Hvad synes du om mig? Der må jeg så sige, du er sød. Du er god. Og Freja, det vil jeg sige til dig, du er en god ven. Mit udseende fra hende der Victoria Holving. Der vil jeg sige, nu skal jeg se, hvad jeg synes om dit udseende. Det er da meget pænt. Ikke noget negativt i hvert fald. Så det er faktisk meget sjovt at lave Askme-videoer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige det, men det er ret sjovt. Godt være, der kommer flere Askme-videoer fra mig. Den næste, Lea, et eller andet. Jeg kan ikke udtale dit efternavn, Lea. Kan du huske mig? Ja, Lea. Det kan jeg stadig godt. Og hvis det nu var, så skal jeg altså til Ringsted Festival på lørdag. Hvis det er, vi støder ind i hinanden. Det var de spørgsmål, jeg havde for denne gang. Det var 12 gode spørgsmål. Nogle af dem. Så det der med, hvad er mit drømmejob? Hvad er min drømmebil? Fed bil. Virkelig nice bil. Det er vel min drømmebil. En lidt dyr bil. Jeg kan ikke sætte på lige, jeg kan ikke sætte sådan lige mærket på, men en fed bil. En god bil også. Og hvad mit drømmejob, Rasmus Klatrup? Noget, man kan tjene mange penge på. Det er i hvert fald det, jeg kan sige til dig. Ha' en god dag, alle sammen. Vi ses. Kommer flere Askme-videoer fra mig.